Hører de også til den gruppe mennesker, som har et dårligt immunforsvar og lider af allergi, har koncentrationsproblemer eller dårlig hukommelse, er træt og uoplagt, kan ikke sove og har rheumatiske problemer? Det er der en grund til. Hver eneste dag udsættes vi for skadelige stoffer fra industrien, bilerne eller fly. Også maden vi spiser og hvad vi drikker kan være skadeligt. Især også amalgamfyldningerne i vores tænder. Alle disse giftige påvirkninger lagres i vores organisme, blandt andet i håret, og har direkte indflydelse på vores organer, eller blokerer indirekte for optagelsen af nødvendige mineraler og sporelementer, hvilket kan resultere i talrige sygdomme. Håret afslører, hvad kroppen oplager. Ved en hårmineralanalyse kan man få værdifuld information om, hvilke skadelige stoffer eller mineraler, der har påvirket vores organisme. Takket være den moderne og avancerede laboratorieteknik er det muligt at klarlægge, hvad man bør gøre for at opnå bedre livskvalitet. De bør gennemgå analyseresultaterne med deres behandler og bruge resultaterne som basis for en effektiv behandlingsplan.